Man kan jo ikke se, om I er begyndt at svede, for I sveder i forvejen. Ja. Hvis de holder op med at svede, så er det... Det siger du nu. Ikke. Så bare vent til... i morgen. Det er ikke kun, når man skal ud igen. Hvor blev Christian? Det er sådan Christian. En vildstyrk 12. Så knækker de. Det er ikke så galt. Jeg synes ikke, at svede så meget inden for cyklerne. Det er sådan en, man tager som snacks der. Ej. Den er mere aftalt. Så tager jeg en til, så tager jeg en krone. Nej, jeg gider ikke mere. Det er også tage en krone, ikke? Ja. Er det egne pork fra... Mm. Thailand eller hvad? Ja, ej. Ej, nav. Ej, hvor vildt. Ikke den fugle sang. Det er ikke den solsort, den går ikke ind der. Det var den første ud af hvor mange. Den lille hævner. Okay, jeg piller. Den store hævner, du. Carsten, skal du ikke smage? Hvad er det for nogle... hvad er det for nogle... Ikke på tom mave. Hvad er det for nogle typer? Hvad hedder det? Jeg kan ikke... Jeg kan ikke huske det. Hvor er det fede, mand. Der er en anden med armlæs her. Ja. Er det det? Tog du den sort fælde? Ja. Stop, du bare der. Det lød til det. Så er der film på YouTube på Facebook senere. Hold nu kæft, mand. Det tog det stive arme, det der, Chris. Jamen, det er det. Ej, det var en sygebukse tørre, det der. Det var små ting i forhold. Jamen, det er lige så slemt. Nej. Det er så voldsomt. Det er så voldsomt, at man kan vride sin sokker bag. Så meget sveder man.